Hej. I dag har jeg valgt at dele nogle guidelines og noget af min erfaring og viden og visdom omkring relationer. Og jeg vil gerne have fokus på mand-kvinde, sådan for det meste i hvert fald, fordi det er jo også det, der er det allersværeste. Som jeg ser det, er der jo en mening med, at vi er mand-kvinde. Og det her, det skal ikke være en lektion i en videnskabelig lektion omkring det, så vi holder den helt nede på jorden. Men en ting er sikkert, det er, at der er en årsag til, udover at vi selvfølgelig skal have børn og formere os, så er der også en anden årsag til, at mænd og kvinder, de møder hinanden. Og også, at man møder lige præcis de mennesker i vores liv på rette tid, når timingen er rigtig. Og jeg har mange opkald fra både kvinder og mænd omkring deres relationer, som de er i. Og også et ønske om at få en relation, og det er gerne en soulmate. Den her romantiske forestilling om, at man møder sin eneste ene, ligesom i Hollywood-film. Og jeg er også bare lige nødt til at sige her, at det er altså ikke sådan soulmates, de fungerer. Og det er heller ikke sådan twin flames fungerer. Det er faktisk ikke sådan, at forhold fungerer. I hvert fald ikke i starten. Men det er noget, man kan arbejde sig hen imod. Et menneske som mig, som har været seksuelt misbrugt af mænd som barn, og haft en meget hård opvækst, nu isolerer jeg lige i forhold til det, så må man da sige på ret godt jysk, at jeg egentlig har bøvlet rigtig meget med mig selv og mine relationer til mænd. Så jeg har igennem årene, ja, nu er jeg 55, der har jeg lært rigtig, rigtig meget af de mænd, som jeg har mødt. Og når jeg kigger tilbage, så kan jeg se, at nogle af de mænd, jeg har jeg mødt af en årsag. Og det har jeg, fordi at jeg har skulle tage ansvar for mig selv, mine egne følelser og tanker, min krop, sådan så jeg ligesom kunne få, magten over mig selv igen, og jeg kunne få viljen tilbage til mig selv igen. Fordi dengang jeg blev udsat for overgreb, seksuelle overgreb, der blev den taget fra mig. Så jeg har igennem en stor del af mit liv haft relationer til mænd, som rigtig gerne må have lov til at misbruge mig og gøre med dem, som de vil. Og jeg har egentlig været der, hvor jeg har pleaset dem. Det er bagsiden, det er den skyggesiden. Og jeg har selvfølgelig også haft rigtig mange fede, gode oplevelser med nogle af de her mænd. Det kan jeg godt fortælle dig. Helt vildt fantastisk, som virkelig også har givet mig noget godt. Men det er jo skyggesiden, som vi lider og slider i. Og de gode øjeblikke, mange gange, de varer ikke så længe. Og det kan der jo gøres noget ved. Og derfor er det egentlig vigtigt, hvem du vælger som din partner, som din livslederske eller livsledsager. Fordi for at få et godt liv, hvor der er noget glæde i en relation, så handler det altså også om, at vi skal kigge på meget mere på udvikling, at udvikle os selv igennem en relation, i stedet for bare at have en, for at få en, for bare at, så har man da en, så er man ikke ensom. Og nogle gange vælger et menneske jo også at være ensom og bare trække sig tilbage, fordi det bliver alt for svært med de her relationer. Og hvis der er nogen, der ved noget om det, så er det mig. Jeg har gået overvis alene, uden en mand i mit liv. Og der er også nogle mennesker, der siger, ej Mona, hvordan kan du gå så mange år uden en mand? Jamen det kan jeg, fordi jeg healer mig selv op, og jeg prøver på at forstå, hvorfor lige lidt præcis, at jeg skulle udsættes for de her overgreb, og hvorfor det er, at de her mænd, altså, hvad gav dem ret til at gøre sådan en handling over for mig. Og så har jeg brugt en masse tid på at få, en masse tid på at lære, hvordan, dynamikkerne og imellem mand og kvinde, men også bare i mig selv som menneske og i mænd som mennesker, fordi vi er så forskellige mænd og kvinder, og vi fungerer altså ikke ens. Og det er en af de største fejl, vi gør, det er, at vores hjerne kan næsten ikke finde ud af, at mænd er forskellige fra kvinder og omvendt. Så der er en kæmpe stor udviklingspotentiale i forhold til det her relationære og det her mellem mænd og kvinder, når vi nu skal mødes. Og man må jo også sige, hvorfor er vi egentlig her på jorden? For mig er det for at opleve dele. Det er ikke for at tjene penge, eller
tjene arbejde for meget i en virksomhed, eller kun i en virksomhed, eller arbejde. Nej, det altså for mig handler relationer, eller livet om, at vi skal lære meget mere om os selv og relationer, sådan så vi kan opleve dele med hinanden, og blive rigtig dygtige sammen. Mænd og kvinder som kvinder, og mænd som mænd. Så det handler for mig fra nu af og resten af 2023, handler det mit virke meget omkring fokus på relationer. Og det kan selvfølgelig også være arbejdsrelationer mand og kvinde imellem. Hvordan får man det til at fungere? Men en ting er sikkert, det er, at vi må lære os selv bedre at kende, for at kunne forstå et andet menneske. Og så vil jeg lige ind på noget her i forhold til det her med relationer. Hvad er det med den her, eller hvordan vælger vi nu den her partner? Når jeg kigger tilbage på de mænd, som jeg sagde før, som virkelig har lært mig noget, så er jeg jo ikke sammen med en af dem i dag. Og det er sådan, det er. Folk, de kommer og går i dit liv, og det handler om, det er egentlig at få den læring i det, i den relation, og ikke være bare et offer. Hvorfor gjorde han det? Hvorfor forlod han mig? Hvorfor? Men jeg har jo været offer. Jeg har jo siddet der, og jeg har haft rigtig ondt, det kan jeg godt fortælle dig. Men når jeg begynder at kigge meget mere på det som en læring, så falder jeg mere til ro, og så begynder jeg selv at uddanne mig selv i at blive rigtig dygtig til at have en relation med mig selv, intimitet med mig selv, sådan så jeg også kan blive rigtig dygtig til at have den sammen med andre mænd som kvinder. Og intimitet har altså ikke kun noget med sex at gøre. Intimitet er et meget større ord, end vi sådan lige tænker over det. Fordi intimitet er også nærhed, det er omsorg. Intimitet er meget mere, og vi skal turde blive intime, vi skal turde at være ærlige. Fordi intimitet er rent faktisk lige med ærlighed. Du kan kun være intim, hvis du er ærlig. Hvis du er uærlig, så skubber du folk væk fra dig, eller du trækker ubevidst, skubber du dig selv tilbage fra en relation. Så faktisk er det sådan her, at den største udfordring imellem mænd og kvinder, det er, at man skal være ærlig over for hinanden. Fordi det skaber den grobund for, at man rent faktisk kan nære hinanden. Og sig selv samtidig. Og så kan det blive rigtig godt. Men ikke, hvis man ikke vil være ærlig over for sig selv og den anden, så vil der altid være noget, hvad kan man sige, usikkerhed, utryghed, som der dukker op. Men sådan er det jo i alle relationer, for det kan være rigtig svært at være ærlig. Så relationer kræver udvikling. Og vi møder altid nogle mennesker af en årsag. Jeg har mødt nogle mænd, hvor jeg har tænkt, eller hvor man kan sige, hvor der ikke har været den der, hvor jeg har været villig til at overgive mig og gøre et større stykke arbejde sammen med den her mand, hvor jeg egentlig bare også har misbrugt dem. Men hvad kunne jeg ellers finde ud af? Jeg har jo selv været misbrugt. Så den her overgang fra, hvor jeg har været meget i den her dramatrikant, hvor jeg har været offer, og jeg har også været krænker, og jeg troede, jeg skulle redde mænd, eller jeg vil gerne reddes. Altså sådan, den dramatrikant har jeg levet i en stor del af mit liv, indtil jeg så fandt ud af, at jeg skulle noget andet, fordi det var ikke skideskægt hele tiden, og bare skulle være drama, enten med sig selv eller andre, og også bare det der med ikke at få den intimitet, den nærhed. Fordi altså, intimitet opfylder jo noget i os, med os. Og derfor skal vi også turde at have den med os selv og forstå, hvordan vi får den med os selv. Og for mig har jeg i hvert fald lavet en banebrydende opdagelse, som er meget simpelt. Og det er, at du er ærlig over for dig selv, jamen så får du også en bedre relation til dig selv først og fremmest. Og mærker dig selv på en helt anderledes måde. Det skal du ture. Og når du går ind i den, så vil der poppe en masse oplevelser op, hvor du er blevet skuffet, og ja, også måske følt dig misbrugt og efterladt og alt det her. Og det er jo faktisk det, jeg arbejder rigtig meget med mange mennesker, det er, at når de begynder at åbne op for deres hjerter, så kommer der meget smerte, fordi at der er nogle tidligere relationer, sådan som man lige skal ind og kigge på, og lige få bearbejdet, sådan så man kan få det på plads i sit hjerte igen, så man finder ud af,
at man ikke er offer, man ikke er krænker. Og så er det vigtigste, forstå, hvorfor var det var, som det var, så man kan tilgive både sig selv og den anden. Fordi så kommer man videre. Og når vi møder et menneske, der har, kan man sige, mange lige i lasten, og der er nogle skeletter, der ligesom rasler bag eller i et skab, jamen så kan det være svært at stå som for eksempel sådan en som mig, som så har så meget viden, erfaring og visdom omkring relationer. Og stå, hvad kan man sige, og betragte et menneske, som måske prøver på at undgå at hoppe over og ikke vil være med til, eller og er stadigvæk ikke ærlig over for sig selv. Så fordi at når jeg så har været gået igennem al den her smerte og lidelse, hvor jeg har været så ærlig over for mig selv, så hudløs ærlig som jeg overhovedet kan være, og det er stadigvæk, og jeg er stadigvæk, når arbejdet gør med mig selv, jamen så kan jeg også bare bedre gennemskue, når andre, de ikke er ærlige over for dem selv. Og det er også det, der giver mig selvfølgelig klarsynet, for jeg kan mærke, når mennesker ikke er ærlige over for dem selv. Så det her med at komme videre i det her, hvad gør man så, når man står og møder et andet menneske, som man bliver måske lynløst forelsket i, og når den her forelskelse så går over, altså hvad er det så meningen med den her relation? Og der er rigtig mange udgaver af relationer. Men det vigtigste af alt, det er, at du er ærlig over for dig selv, hvorfor du har den relation, og hvorfor du er i den relation med dig selv. Der er nogen, der har, hvad kan man sige, nogen, der bare har brug for at blive enten forsørget. Og det kan også være, at der er nogen, der misbruger andre i en relation, bare fordi, at man kan sige, at de har brug for det, de leverer. Men det er ikke sikkert, at de gider knytte sig til det her menneske. Det er ikke sikkert, at de har lyst til intimitet. Det ved jeg fra mig selv. Jeg har da været sammen med en mand, som jeg synes, fordi jeg ikke vil være alene. Og det har jeg så gjort en gang. Og prøvede det af. Og jeg var så sammen med den her mand, og det gik jo galt, fordi at han følte jo ikke, at jeg var nærværende til stede sammen med ham, og det er rigtigt, for jeg var ikke forelsket i ham på nogen som helst måde, og jeg sagde det til ham, men det vil jeg ikke lige høre på. Så jeg var sammen med den her mand, og jeg følte mig mere og mere sådan, som krænker faktisk, fordi han havde det jo ikke godt. Så det kunne ikke rigtig fungere, fordi vi var ikke ligeværdige, vi var ikke ligevægtige, vi var ikke der, hvor vi kunne udvikle os sammen. Jeg hjalp ham en del, nu var han noget yngre end mig. Så jeg hjalp ham en del med hans karriere og det, som han nu havde gang i. Men jeg havde ikke den der lyst til at knytte mig til ham, og lysten til at ville ham. Og nu kommer vi til det, der er rigtig, rigtig vigtigt. Det er, at der er jo forskel på lyst. Der er forskel på at have seksuelle følelser og bare vil have den trykket af sammen med et andet menneske. Eller lysten til at være sammen med et andet menneske. Det intime og udveksle og dele. Og nu kommer vi så ind for det, som jeg gerne vil snakke om, egentlig kærlighed. Fordi altså, i den oplevelse, som jeg havde med ham manden der, hvor egentlig jeg bare følte mig som en krænker, der var der jo ikke noget kærlighed, og det var det virkelig ikke. Så derfor var mit hjerte jo lukket. Og jo længere tid jeg var i den relation, jo sværere blev det at være mig. Så på et tidspunkt måtte jeg så bryde med den her relation. Og sådan er det bare. Så for mig at se, kan vi møde mennesker, og nogle gange må vi også bare sige farvel til mennesker. Og det kan være rigtig svært i relationer, fordi man ikke forstår dem. Men når man forstår relationer, og forstår, hvorfor man har mødt det her menneske, hvorfor man har valgt det her menneske, og hvorfor at forstå sig selv, altså hvorfor man har valgt det, jamen så kan man meget bedre håndtere det, og måske også sådan der komme videre i sit liv. Og omvendt har man også, hvis man også har mødt et menneske, som man kan slide med, man virkelig er forelsket eller tiltrukket af på en nærmest unaturlig måde, synes vi måske, fordi vi mister kontrollen, så er der noget dybere også i det. Og det vil jeg også lige nævne i dag. Fordi til forskel for den her overfladiske relation, som jeg havde med den mand her, så har jeg så sandelig også haft nogle meget, meget dybe relationer, som virkelig, virkelig har gjort noget godt for mig. Men før det skulle blive godt, så blev det rigtig, rigtig hårdt, slidsomt, smertefuldt. De relationer, som jeg har mødt her, som har været sådan
hvad kan man sige, smertefulde, og som rigtig mange mennesker slider med, det er, når jeg har mødt en mand, som virkelig, jeg kan mærke herinde i mit hjerte, uden at kende ham. Et eller andet, jeg kan genkende i ham som en del af mig. Og for mig er det enten en karmisk forbindelse eller en soulmate, og så er der også nogen, der bruger ordet twin flame. Karmiske forbindelser, de kommer forbi dig, for at du skal åbne dit hjerte, og det kan være meget smertefuldt. Sådan en mand mødte jeg engang, og den historie kan vi tage en anden gang. Men han åbnede mit hjerte, og det forblev heldigvis åbent, fordi det synes jeg, at det var i hvert fald et bedre sted at leve for mig i, med et åbent hjerte. Og det har krævet utrolig meget i at arbejde og udvikling med mig selv, for at kunne holde det her hjerte åbent. Og så kan vi tage den sidste relation her, jeg har haft i forhold til, som også er en soulmate, hvor jeg virkelig for første gang i mit liv mærker kærligheden helt inde i mig, sammen med den her mand, som så gør, at jeg begynder på et helt andet udviklingstrin, hvor man kan sige, fra ham, manden, som virkelig åbnede mit hjerte, der var mit hjerte lukket, og der havde jeg en form for relation med mænd. Da mit hjerte blev åbent, så fik jeg en anden form for relationer med mænd. Fordi at der begyndte jeg meget mere at forstå, at jeg ikke skulle misbruge mig selv. Jeg skulle ikke bare please, jeg skulle også gøre nogle andre ting sammen med de her mænd. Og den her dybe relation, som jeg har stadigvæk til en mand, som virkelig går ind og både trigger mig, men også viser mig vejen til, hvordan jeg kan blive til et bedre menneske. Det giver bare mig så meget, og det er så berigende at være i egentlig. Og det er det, fordi jeg i dag kan se meningen med det, værdien af det, og jeg kan se udviklingen i det. Og så er det faktisk lettere at være i en relation, når man kan se det. Og når jeg snakker med mennesker om relationer, mænd som kvinder, og jeg giver dem et klarsyn på, hvad egentlig i virkeligheden det handler om i den relation, de står i, så begynder de at forstå, hvorfor dynamikkerne, hvad er det, der sker. Og når de gør det, så falder de til ro, og så kan de se den situation, de står i, og så kan de træffe et mere bevidst valg. Hvad så? Hvad kan jeg byde ind med? Hvad kan jeg bidrage med? Eller skal jeg ikke bidrage noget? Eller skal jeg trække mig? Eller hvad skal jeg? Så det er meget, meget vanskeligt selv altid at kunne se sin egen rolle i den her relation. Og derfor er det rigtig godt mange gange at få kigget på den af en, som er kommet lidt længere med udviklingen af det relationære og intime, end for eksempel du selv er. Så vil jeg afslutningsvis også sige, at det er rigtig vigtigt i den her tid, at vi virkelig gør, hvad vi kan for at lære at forstå os selv og de relationer, vi har. Fordi den her krig, vi har, altså hvad kan man sige, globalt, internationalt, nationalt, altså, eller krig det hele taget, hvad handler det om? For mig er det meget simpelt. Det handler om, hvad kan man sige, meget simple følelser, der udspiller sig, og nogle psykologiske mønstre, dysfunktionelle mønstre, som udspiller sig, fordi at der er ikke balance i de her mennesker, der vælger krig. De vælger krig uden for dem selv, fordi der er krig herinde i dem selv. Det er en meget kort historie. Så hvis vi skal ligesom prøve på at få en bedre verden, så kan vi jo ikke ringe til Putin og sige, Putin, synes du ikke, du skulle arbejde lidt med dig selv og dine relationer, så du kan blive dygtigere til det. Eller hvem ellers de er, Biden eller Mette Frederiksen, eller who knows, hvem du har lyst til at ringe til. Men vi kan i hvert fald tage en meget alvorlig samtale med os selv, og så spørge os selv, er vi egentlig gode nok ved os selv i virkeligheden? Og vi kan også spørge, om vi er nærværende til stede og intime med os selv. Og vi kan også spørge, om vi er gode nok i de relationer, vi er i. Sådan så vi starter med det nære, og så kan vi egentlig gøre det vigtigste og bedste stykke arbejde for den her verden. Fordi det betyder rent faktisk noget, hvis det er, at du bliver meget dygtig til at håndtere dine egne tanker og følelser, og i en relation med dig selv, så du bliver meget dygtigere til at håndtere relationen
med andre mennesker, i så fald du har udfordringer med det. Fordi det breder sig som ringe i vandet. Og det er rigtig vigtigt i den her tid, at vi sørger for, at der breder sig så mange ringe i vandet, som overhovedet muligt i forhold til de gode og kærlighed, respekt og tillid. Og tillid sidder i kroppen, og det kan du kun få ved at gå ud af den her drama-trekant og komme ind i kærlighedstrekanten, som handler om, at når du er i tvivl, så søger du efter tro og troværdighed, vær tro mod dig selv, vær ærlig med dig selv, sådan så du kan bygge tillid op i din egen krop, så du egentlig har noget at byde ind med i en relation, både til dig selv og også til den anden. Så der var lidt, jeg vil dele her. Jeg er ikke sådan, hvad kan man sige, være struktureret i det, jeg vil sige til dig her i dag. Men er du mere nysgerrig på at høre mere om, hvad jeg ellers mener og tænker omkring måske endda nogle relationer, du selv har, eller om du vil blive dygtigere til det relationære, så giv mig et kald. Du er altid velkommen. Ha' en god søndag.